OpenAI har lige lanceret en AI-agent, som hedder Operator. Operator er designet til at optimalisere webbaserede opgaver ved simpelthen at gå ind og arbejde med elementer som knapper, menuer og tekstfelter på skærmen. Den kan udføre opgaver som at lave huskelister, handle ind på nettet og hjælpe dig med at lave din ferieplanlægning. Det betyder rent faktisk, at du kan få Operator til at udføre de her daglige rutineopgaver, du sidder med. Men hvad betyder det egentlig for vores hverdag i fremtiden? Fordelen er, at det vil gøre din hverdag nemmere. Du vil være mere effektiv og produktiv, eftersom Operator håndterer de her tidskrævende opgaver helt autonomt. Og Operator er blot en af de AI-agenter, som er på vej på markedet. Jeg ser fordele ved de her AI-agenter, men jeg ser også ulemper. Noget af det positive er, at det vil skabe nye muligheder for os på jobmarkedet. Det vil skabe nye stillinger, såsom AI-træner, AI-specialister og rådgivere inden for forskellige fagområder. Men det vil også være negativt for de her traditionelle jobs, som vi har i dag, såsom administrativ arbejde, bogholderi og sådan som mig, der producerer medieindhold. Alle de her jobs, de vil blive automatiseret. Og ja, hvis ikke du følger med teknologien og udvikler løbende, jamen så vil du blive erstattet af andre, der gør det. Så, kom i gang.